Hej og velkommen til min video. I dag har jeg taget min niece med, eller jeg vil lave en video omkring, at hun vil lægge makeup på mig. Så vi går bare i gang. Og den første ting, vi skal have på, det er, kan du huske, den her? Det er en concealer. Og selvfølgelig så er det jo sådan lidt mærkeligt, fordi at, det er jo ikke noget, man gør hver dag jo. Ja, så tager vi sådan noget, hvad hedder det, puder. Men ja, altså det er jo, normalt plejer jeg at snakke helt vildt meget i min video, men man skal sidde stille og roligt, når man skal have sådan noget makeup her på. Så. Det er kinderødt. Der okay. Tror jeg, vi tager noget hvad, rød, eller? Ja, vi tager noget rød. Ja, vi tager noget rød. Men alligevel, altså det bliver en dejlig video. Ja, vi er godt i gang jo. Lad os nu se, hvordan det ser ud. Ja, nu har du rød på kinden. Yes! Vi må lige sådan tage et billede, så vi lige kan sætte ind til sidst, sådan at man bedre kan se der. Så skal vi have, hvad hedder det? Og en skygge. Og en skygge. Hvilken en tager du? Ja, så tager jeg bare en grøn. En grøn? Eller? Yes. Og ja. Den der er grøn. Det. Ja, det bliver rigtig flot, men jeg glæder mig til at se resultatet, når min niece, hun er færdig med det. Men i dag, der vil jeg jo så sige, at det er perfekt. Det går nok ikke ligesom det, jeg lavede sidst. Og så tænker jeg, at det skal jo prøves. Og det her bliver garanteret mega grimt. Og hvad hedder det, tænker jeg, at den bliver nok måske lidt længere end den sidste video, vi lavede. Nu skal vi lave øjenbryn. Og som sagt, så vil jeg så sige, at det er en anderledes video, fordi jeg har min jæs med jo. Så. Hvis I husker Rasmus Brohaves video omkring makeup, så er det jo lidt, næsten lidt en stil af det. Men bare min egen. Ja, og det bliver en mascara. Men det er meget svært, når man lægger mascara. Det er svært at snakke. Det er meget svært, når man lægger mascara og snakker. Men jeg prøver så meget. Og så er det jo så læbestiften. Og hvis I vil se mere til den her video, og hvad jeg laver, og vil have min niece med i min næste, eller de næste videoer, så husk at like og subscribe. Så ser I mere til mig og min niece. Og ellers så må I have det, som I ser ud, og som I har det, mega master godt. Og så ses vi i min næste video. Hej hej.